Men mens vi nu er her, ikke? Nu har vi jo smagt. Vi bliver nødt til lige at smage efter. Hvor var det, vi var? Vi var med Elaine. Vi var lidt ja, men vi bliver nødt til lige at hygge os på vejen. Ellers så kommer vi aldrig hjem. Hvad kunne I tænke jer? Så vil jeg gerne have ham. Ham. Skål for. Ja. Vi siger tak. Tak for handlen her. Nå, hvor nåede vi til? Nåede vi til herovre? Skal vi prøve at smage? Ja. Nu skal du høre, vi starter hernede ved linden. Lindetræen. Vi tænkte, hvad gør vi? Vi lægger os i linden. Lindetræet står der rigtig, rigtig flot. Vi bliver nødt til lige at smage, hvordan det smager, hvis man laver mjød på lind. Ja. Lækker, blød, god start. Men det er bare ikke nok, vel? Det er bare ikke nok. Vi skal en tur i skoven. Os to. Vi bevæger os ned i skoven. Vi går en tur ned i skoven, sætter os på bænken, nyder granet, alt det her lækre. Den mørke honning, de vilde bier. Kan du smage den? Den er rund, den er lækker, den er fræk. Den kan lige glide ned. Rigtig, rigtig god og lækker. Men så tænker vi alligevel, nu har vi siddet der på den der lækre bænk, nyt os. Det er fantastisk, men vi skal jo videre. Vi kan ikke være der hele dagen, så vi bliver nødt til at gå i det klassiske hjørne. Vi bevæger os ud på vejen, står der og smager en helt klassisk mjød. Tænker, den er da også spændende. Den er sådan rig honning, frisk og dejlig. Ja, så smutter vi videre. Men hvor skal vi hen? Vi skal forbi mormor. Mormors kolonihavehus. Vi ryger på kirsebæren. Og hvad tænker mormor? Hun tænker, det her, risalamangen, den gode kirsebær, den modne bær. Ja, ikke surt, ikke for sødt, lige midt imellem. Den kører rent ind. Når nu man spiser bærne, så tænker man, det er da også meget lækkert. Man kan også kunne kagen. Men hvad kan man også? I møden. Så kirsebæren, den fungerer helt rigtig fint. Så går vi over til den lækre æble. Men før man kan komme i æblehaven, eller ned i lunden, så bliver man simpelthen nødt til at tømme helt ud. Fordi smagen må ikke mixes. Når vi først har smagt æblet, den der lidt søde, men også lidt sure æble, den der lige giver sådan en frisk smag. Nydes den kold, rigtig lækker. Vi stjæler. Vi bliver nødt til at stjæle. Vi stjæler en bunke, så laver vi lidt most, og derud har vi æblemost. Altså mjød med æblesmag. Den er lidt fræk, lidt lækker, lidt til de unge piger. De sidder på terrassen. Grillen er startet. Herren står derovre og nyder sit vildsvin og hvad han ellers er gang i. Men æblen, den glider bare ned med den der iskolde isterning. Vi kører over i blåbærstenen. Når vi ryger på blåbær, så er det fordi, vi har set den der busk, hvor vi bare må stjæle fra. Kender det? Busken står der, bærne skinner, det hele er bare for lækkert. Den er ikke så kraftig i smagen, fordi blåbær er ikke kraftig. Til gengæld så stiger du i procenten. Du er nu gået fra de lette procenter på 10 til at starte med, ned omkring de små 6, ligesom desserten, og så ryger vi en lille bitte smule opad igen. Lige nu er du på 10%. Den er ikke så kraftig i smagen. Den smager en lille smule hen af portvin, og portvinen den giver sådan en lille forståelse af, hvor vi er henne i smagsnuancerne. Ja? Når nu vi har smagt portvinen, så bliver vi nødt til at have rødvin til det der vildsvin, at mændene de har sat over. Blander godt med solbærmjød i, og så begynder du ellers bare at vente 24 timer, så steger du det på grillen, drikker resten af flasken og nyder den rigtig, rigtig gode, lækre, runde smag. Den smager lidt hen af rødvinen, og det vil sige, at den er oppe i de høje procenter på 11. Slet ikke ringe, vel? Lidt mere spids i det. Vi går lidt hen af den lidt skarpe smag. Den sidste, du skal prøve, det er hampmøden. Og hampmøden, den giver sådan en lidt mere krasbørstig smag i det. Den er lidt stærkere, det er herremodellen. Mange mænd kan godt lide den efter aftensmaden. Det er der, hvor det er, vi begynder at runde hen af det her hamp. Hvis man er til whisky, og hvis man er til de her lidt stærkere varer, så begynder den at blive interessant. Den mørke øl, det er herrerne, der som oftest vælger den drik. Men generelt så bruger vi dem både til marinade, og så bruger vi dem til at drikke. Velbekomme.